Hej, og velkommen her til Hyggeonkel, hvor jeg nu vil pakke et spil. Hvem er hvem ud? Yes, det var æsken. Lad os så få åbnet og komme ind til jer. Det gode er først og fremmest nogle spilleregler. Den ene side, den er på dansk. Den anden, den er på norsk. Og så er der spillepladerne. Her var lidt tilbehør til dem. Og selve pladen med alle de låger her, hvor figurerne gemmer sig under. Eller hvor man gemmer figurerne under efterhånden, som man har udelukket dem. Og der er en rød, og der er en blå. Det passer nemlig til to spillere. Og så er der lige lidt, man lige skal have sat sammen der. Og her er selve figurarkene. Det her, det er dyrene. Og så er der figurark mere med mennesker på, kan man sige. Der er figurark til hver spiller. Alt i alt to. Så jeg får den åbnet der. Sådan der. Køb den hos Hyggeonkel.